vi leder efter. Og det foregår ganske simpelthen, når højre hånden bliver ført herop og kastet ned med et stykke håndtegn. Så skal I bare sige ja, og vi prøver. Yeah! Det kan ikke gå helt galt. Så er det OL-10. Men jeg fatter, at udmærket. Også så bliver fjerde. Venstre hånden, den skal bare køre herop, og så når højre hånden kommer på, så kører ui, lækkert. Så er det OL-tid. Men jeg fatter ikke en skid. For hvor svært kan det da være at kaste cirkulære sten ned i et hus? Det giver mig intet sus. Men lys er badminton, og curling det er fun. Jeg smiler hele natten ved siden af katten. Curling er så sej. Curling er for mig. Du siger fej. Ikke for at være ven. Curling er så sej. Curling er for mig. Du siger fej. Så læg da lige en garde. Man skulle tro, du kom fra Varde. Brug nu lige en kost, din fede gamle ost. Hvorfor rammer de aldrig centrum, de søstre, der ligner Gollum? Så, nu tabte vi igen. Jeg burde gå i seng. Nej, nu vil jeg se Kjeld og drikke skumme mælk. Og se smule Bob. Det er godt for min krop. Kjeld, det er så sej. Og det er for mig. Du siger hej. Ikke for at bære, men Kjeld, det er så sej. Og det er for mig. Du siger hej. Og jeg var så Mærke! Baby, are you down? Men hvis OL er en fest, så de måske hoppe på en hest. Nej, skal du have et rigtig gilde, skulle du gå her på Blåkilde. For her får alle guld og sjældent ende fuld. For BU, det er fedt. Det slutter lige om lidt. Så nu alle dage er livets lavkage. Vi er så